tror ikke, det er helt ved siden af det der. Okay. Faktisk. Okay. Take. Fase 3. Fase 3. Take 1. Take. Ja. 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 Nå, men så sætter jeg mig her så. Okay, god idé. Eller skal du forklare først? Og så kan jeg gå ind. Ej, Så sidder jeg bare her og glor, ikke? Hvis ja. du snakker. Ja, det er jo... Det er sikkert dig, der har mest lyst til at snakke. Okay. Du er også god til at snakke. Okay. Nå, men vi er nået til slutningen af praktikperioden. Og vi har 2 arbejdsdage tilbage. Så det er jo sådan set bare noget, der skal hygge overstås. Fordi tankerne er jo ligesom et andet sted nu, synes jeg i hvert fald. Når man sådan får tænket tilbage på selve praktikperioden med, hvad man har lært og hvad man har opnået og sådan, så synes jeg, at man har lært en del om sig selv, og man har lært en del om en anden kultur at kende, og hvordan de selvfølgelig gør tingene. Og så er jeg i hvert fald i allerhøjeste grad blevet bekræftet i, at Danmark er, vi er sgu et rigtig godt samfundsvelfærdsland, og at vi har en meget højere standard, end hvad de har her. Og der er mange gange, hvor jeg har taget mig selv til hovedet og tænkt, det er da en katastrofe det her. Men når alt så kommer til alt, så er de jo glade, og personalet er glade, og sådan. Så det er meget godt nu. Ja. Hvor mange detaljer skal vi sige omkring, hvordan om det newzealandske samfund og det at være social- og sundhedsassistent i New Zealand? Det er jo så, det sidder jeg her og tænker. Ja, det kan jeg da godt forstå. Ja, men altså, det er jo en meget kortere uddannelse, og de går ikke så højt op i det, som vi gør. Det er vores helt klare indtryk. De er på nogle områder grundige og sjuskede på andre områder. Min fornemmelse er, at de går ikke hele vejen og gør noget rigtigt ud af det. Det er kun halvvejs, de gør det. Ja, det er ligesom, de tænker lidt, og så ligesom om, så sker der et eller andet i den der tanke, sådan så den bliver stoppet lidt op, og så laver de noget andet. Ja. Eller sådan. Et eksempel er som her til morgen, hvor en af mine kollegaer kan jo konstatere, at borgeren lugter, og så tænker hun, hvor kan den lugt komme fra, og så har hun mistanke på kateterposen, som hun så skifter, og faktisk også grundigere med at skrive på den, hvornår den er blevet skiftet. Men borgeren har så helt rigtig beskidt polo, t-shirt på, og det er den, han har sovet med. Så, og sammen med blusen og også nusset og det hele. Og den skal åbenbart ikke skiftes. Altså det er jo sådan, der er sådan nogle modsætninger der, og dem synes jeg, at vi har oplevet temmelig mange af. Ja, det har vi. Altså hvor de kan godt være grundige på nogle, de kan se nogle ting, men andre ting, går man let henover. Ja. Det gør man. Det er lidt pudsigt at se, hvordan man kan gøre sådan nogle overvejelser omkring, at det bør ske, og så alligevel, så går man lidt hen over nogle andre ting. Og vi har gjort os forskellige tanker om hvorfor, men det er vores indtryk, at man går ikke så højt op, man har ikke sådan den store faglige stolthed omkring det her. Man kan godt se, at der er nogle ting, der er nødvendige, men man har ikke sådan den store faglige stolthed. Nå, det har man ikke. Og det føles også bare mange gange som, at de skal helst gerne have så mange timer som overhovedet muligt, fordi de ikke tjener så meget. Og når det er, man arbejder så mange timer, som de faktisk gør, altså de er sådan op på, nogle af dem er op på 50 timer eller sådan noget om ugen, så bliver man altså træt. Altså så bliver man træt, og der... og så bliver man lidt ligeglad og sådan, ikke også?
Og sådan, altså vi får vores faglighed både fra vores skole, men vi får den jo faktisk også hos vores andre kollegaer, sådan så man udvikler sig hele tiden, og så kommer vi ind og kan få et kursus om et eller andet, så vi kan blive bedre vidende inden for demensområdet, eller forflytningerne, eller et eller andet, hvad vi lige sådan interesserer os for, hvad der er nødvendigt selvfølgelig. Så kommer vi jo tilbage og lige kan få en update omkring det. Her der er der ikke noget med, at man lige sådan kan få en opsummering i det. Og hvis der overhovedet er noget, så skal du også selv betale for det. Og det er jo der, hvor at den ligesom også går i stå, fordi det har de jo faktisk ikke rigtig råd til at skulle betale for det. Og mange af dem er jo sådan, de er jo bare glade for at have et arbejde jo. Ja. Ja. Det området er meget nedprioriteret. Ja. Og altså de får ikke så høj løn, og uddannelsen er meget kort. Ja. Altså det er sådan noget med 3 uger og så. 3 uger skole og resten praktikperiode. Praktikperiode og det tager på et halvt år. Altså, Ja. Nej, halvt år alt i alt, ikke? Mm. Ja, halvt år alt i alt. Det tager det for at blive, som de kalder for assistent hernede. Ja. Men hvis vi sådan skal kigge på vores assistentuddannelse og så deres assistentuddannelse, så vil jeg faktisk sige, at vi vil være sådan nogle små doktorer herover, fordi vi ved meget mere. Vi ved faktisk også meget mere end sygeplejerskerne herover. Og så vil jeg også sige, at det som de går og laver, der vil jeg faktisk sige, at vores hjælperuddannelse i Danmark er meget mere højere kvalificeret end hvad deres assistentuddannelse er herover. Fordi som hjælper, der skal du også tænke, reflektere og reagere på nogle ting og videregive til assistenten og gøre der nogle tanker og sådan nogle ting, fordi det er jo også udvikling hele tiden. Og det er ligesom det kan de sgu, det kan de ikke rigtigt. Altså så jeg vil også sige, at hjælpeuddannelsen i Danmark er højere kvalificeret her. Så Ja, det er rigtigt. Jeg ser lige, om den stadigvæk optager for en sikkerheds skyld, så vi ikke sidder her. Nå, det gør den. Jo, det gør den. Okay. Ja. Men det har været en spændende oplevelse. Vi har det, helt sikkert. Ja. Og vi har fået lært en masse nye mennesker at kende. Rigtig søde mennesker at kende. Virkelig søde mennesker at kende. De er rigtig søde. Altså, de har et rart sind, og de er faktisk også meget hjælpsomme. Ja. Ja, du tænker på dem på arbejdet? Altså. Ja, selvfølgelig. Ja. Altså jo, de er vel også meget søde her i landet jo, men de er virkelig dårlige til at fortælle vejen. Ja, måske, hvad skal man sige, de er meget søde, og sådan, men sådan lidt overfladiske. Ja. Lidt overfladiske, og hvor vi går meget op i, at tingene skal være sådan korrekte og rigtige og sådan, ikke? Hvor de er mere interesserede i bare at hjælpe for bare at hjælpe, men hvad er det, man hjælper til? Det kan godt. Lige belebt nogle gange. Ja, det er fordi, at så står man der med håret på postkassen nogle gange, synes jeg. Så har de også lidt svært med i forhold til med tidsfornemmelsen. Tidsfornemmelse, tidsfornemmelse. Og så med aftaler. Og aftaler, ja, helt klart. Helt klart. Og det er igen den der lidt hurtigt overfladiske sådan noget, med at love nogle ting, som ikke rigtig holder, og nogle tidspunkter, som ikke rigtig holder, og sådan. Og som sagt, det er noget med at hjælpe, bare for at hjælpe, og slynge nogle aftaler og nogle lovninger ud på noget, som ikke holder i sidste ende, vel? Hvor vi bliver meget skuffet over, at tingene som måske ikke kommer til at holde, men de bliver måske ikke skuffet, eller hvad vi er. De er sådan lidt mere relaxed, eller hvad? Så jeg ved ikke, og vi kan ikke lige se, hvad det kommer af, men det er mit klare indtryk af det her, det er sådan lidt amerikansk samfund. Altså der er mange ting, som der minder meget om, hvad jeg har hørt om USA. Ja. Altså både der er sundhedssystem, og så sådan, taler ikke så meget skat, som altså sådan, og infrastrukturen her, som er sådan lidt, der kører ikke nogen tog, og
busserne der er masser af steder, hvor der ikke kører busser til. Altså, vi kan ikke komme til nogen stranden og sådan noget. Altså derhjemme havde der kørt nogle turistbusser til de her strande, ikke? Men nej, det hele er sat op på, at man skal have sin egen bil og sådan. Det er kommet som en overraskelse, i hvert fald for mig, at det er står sådan til. Men det er jo også fordi, vi er bedre vant jo. Ja, altså der er nogle busser, ikke? Altså jeg vil sige, til nogle af de her turistede steder, så havde der kørt om sommeren, altså nogle busser derud, altså sådan, måske bare 3 gange om dagen, måske, altså sådan, et eller andet i den dur, ikke? Sådan, så man kunne holde en dag ude på den her strand, uden at absolut skulle eje en bil. Og hvad gør man som turist? Og sådan noget? Ja, det er lidt op ad bakke, ikke? Fordi, og selv med de byer, som turistbyer, hvor der er en strand lige ved, der kunne man måske godt tænke sig at komme ud til en strand, der er noget længere væk, 30 km væk eller sådan noget andet. Ikke? Og hvordan kommer man lige derhen til, ikke? Hvor der hverken er nogen bus, ikke noget tog, ikke noget som helst. Og så skal man stå og tomle den, ikke? Som der er også nogen, der gør. Mm. Så det Så ja. Men vi har trods alt fået set lidt. Vi har fået set lidt, ikke? Jo. Men landet er man også stort. Det er en stor ø. Ja. Men nu har vi sådan fået en fornemmelse af, hvordan det ser ud sådan de fleste steder, ikke? Der kan godt, vi har jo gået glip af, uanset hvor meget man ser i det her land, så vil der altid være nogle steder, som man går glip af. Men i forhold til med arbejdet, så har vi jo, Rasmus har fået lavet en rigtig god film, der kunne præsentere Bornholm, og har fået lavet et kort over Bornholm også, og så har han lavet, så man kunne se størrelseforholdene i forhold til med New Zealand, og så Whangarei, som er selve byen, vi er i nu, og så i forhold til med Bornholm. Ja. Og det har vi så vist til ned på arbejdet, og det var de jo meget interesserede i. De viste meget en interesse for det, også beboerne. De sagde jo, at Bornholm, det lignede sådan lidt hvor det kun... Altså filmen, det var sådan en helikopter, som der fløj rundt om Bornholm, og det var jo den film, som ligger inde på YouTube. Og den er vist uploadet af turistforeningen på Bornholm, ikke? Og den ligger på YouTube, og den downloadede jeg så. Og så er det så den, de har set. Og sammen med den med den anden med bussen, det var en lastbil, der kørte rundt om Bornholm. Og den kørte, altså jeg klippede det væk, hvor det kørte ud på landet. Hvor den kørte ud på landet. Det var kun inde i byerne, altså Rønne, Hasle, Alling og Teslige. Så de fik en fornemmelse af, hvordan det så ud på Bornholm. Og de sagde, at det ser meget engelsk ud. Ja, det er sådan lidt engelsk ud, og det passer sikkert meget godt med. Måske de også har nogle bindingsfærdighuse der og sådan noget. Det er ikke rigtigt. Så må vi tage til England. Ja, det bliver næste gang. Det bliver næste gang. Ja. Så tager vi en tur til England. Ja, sådan forklarer vi lidt omkring Danmark og huspriser og whatever. Så spurgte de lidt om forskellige. Både beboerne og personale, de spurgte lidt forskelligt. De var meget interesserede. Ja, og så var vi også så heldige, så på den film med bussen, der kunne man også se slottet, som vi så fik fortalt, at det var et tidligere plejehjem med demente mennesker på den ene afdeling, og så var der lidt af blandet på nogle af de andre afdelinger, og det er så blevet lavet om til asylsøgerhjem, eller asylflytninge. Så dem har vi så, det fortalte vi så også, at nu var det blevet lavet om til det. Og det sagde de, at det var et stort hus, hvor at igen for os, der er det jo bare normalt, eller sådan, det er hvad man er vant til. Fordi vi synes jo også selv, at det her hus, vi er i, er egentlig også okay stort. Det er bare etplanshus, men har mange arme og sådan bygninger til, der som også gør, at det egentlig også er et stort hus på en eller anden måde. Ja. Skal vi se, om der stadigvæk optager? Det bliver jo lang tid, Katrine. Ja, nu er vi oppe på et kvarter, ikke? Så er vi vel også færdige. Men alt i alt
Har det været en god oplevelse? Ja, det har det. Mm. Det har det bestemt. Det har været meget sjovt at finde med den her kultur og se deres natur og det er og standard deres måde at gøre ting på, måde at være på, altså sådan det hele taget. Ja. Og hvordan de får løst problemerne. Ja. Eller ja, det er måske. Altså, jeg må sige, der glipper jo selvfølgelig noget tit, fordi når de snakker meget hurtigt, så kan jeg i hvert fald ikke følge med. Det må jeg sige. Ja, det altså, når de faktisk snakker helt normalt, som vi gør her, så kan vi faktisk ikke følge med sådan rigtigt. De er nødt til sådan at tale stille og roligt og tydeligt og sådan noget. Så kan vi godt følge med, ikke? Men så kommer det sådan med nogle lynhurtige jokes og sådan noget, hvor det går rigtig, rigtig stærkt. Der står vi ikke, det må jeg sige, ikke? Men det er de så til gengæld. De er ikke særlig gode faglige, og de er ikke særlig, hvad skal man sige, videnbegærlige. Okay, det er måske hårdt sagt. Nej, men de stopper på halvvejen, ikke også? Ja. Det er sådan, det gør de. Det er lidt overfladisk. Altså de kunne godt, altså hvis de fik mere uddannelse og mere kvalitet i deres uddannelse, så ville de godt kunne, blive bedre. Men det de så til gengæld er rigtig gode til, det er at lave aktiviteter med beboerne. De er gode til at lave sådan nogle aktiviteter, hvor de kommer ud af huset og kommer til koncerter og kommer ud og spise og så er de også gode til det at allerede fra klokken 10, halv 11 af eller sådan noget, når folk er kommet op i dining room, altså fjernsynsstuen, så bliver der læst avis, og der bliver lavet noget kryds og tværs, og så bliver der lavet lidt quiz, og sådan mange forskellige ting, sådan så at selv de demente kan være med på aktiviteterne. Så er der bingo, som også er en fast aktivitet, og der er altid der er aktiviteter hver dag. Ja. Kan man sige, om normeringen er højere eller lavere end i Danmark? Det har jeg tænkt lidt på. Ja. Det er svært at sige. Det er svært at sige. Hvor mange er vi? Hvor mange var vi i dag? Det er sådan nok lige i underkanten, ikke? Jeg synes vi efterhånden begynder vi at nærme os hinanden, fordi normeringen går ned i Danmark. Og de er flere ældre og ikke flere personale. Sådan synes det er min fornemmelse. Vi begynder at nærme hinanden. Men altså, de har temmelig mange beboere per mand, det må jeg nok sige. De har en helt dårsmusøden. Altså, det har de. Det har de. Så det bliver lidt overfladisk. Noget af det, ikke? Sådan, og så gør vi lige sådan. Ja. Men det er så også fordi, at grunden til, at de har så mange beboere, det er jo netop fordi, de har intet med det, som vi som assistenter skal have med at gøre. Med insulin og sovebehandling og alle de der sådan, mange andre ting, der ligesom ligger mere i vores kompetencer. Det gør de jo selvfølgelig ikke. Så det, som de faktisk gør, det er, at de tager dem op af sengen, vasker dem, bader dem, giver dem tøj på, giver dem noget at spise, færdig. Bum, bum. Ja. Det er faktisk det. De gør ikke noget andet. De tager ikke engang en plaster af for lige at se, hvordan såret ser ud indenunder, eller sådan. Det gør de jo ikke. Nej, og de ville heller ikke være rigtig vant til, hvis det var mig, der skulle gøre det. Jeg skulle selv presse på for at gøre det. Lige også i vores situation her, ikke? Ja. Så. Ja, fordi sådan som jeg i hvert fald har fået lært det fra dag 1 af i praktikken, det er, at som assistenter, så skal vi faktisk ikke stille deciderede spørgsmålstegn til, hvorfor man har et plaster på. Ja. Så skal man tage det af, kigge på det, se om det lige skal renses, eller om det har en fin sårheling, så man ikke behøver at have plaster på, fordi hvis man har plaster på og lukker det inde, så de der bakterier, det kender vi jo, det er jo rigtig guf, så man kan faktisk gøre tingene meget værre jo. Men alle de der ting der, tænker de jo faktisk ikke rigtig over. Og hygiejnen, det er vist også noget, de er langt bagud med, men sådan er det jo. Ja. Men det var lidt af vores tur. Ja, og det har været en rigtig god tur. Det har været en rigtig god tur. Ja. Det har det.